Jeg holder mig lige lidt tilbage. Jeg har det med bare bus på, og hvad så der, what up, velkommen til... Det er jo ikke mig, det er jo i virkeligheden Morten Mønster. Kender du Morten Mønster? Ja, så er det... Altså, det er jo min video. Det er jo din video, jeg skal slet ikke komme ind og fylde det hele. Du tager den herfra. Ja, okay. Ordet er dit. Ja. Jamen, du er Toastmaster. Ja, tak. Du er Sprikstallmeister, mand. Ja, tak. Janik. Bare giv den gas. Ja, så... Skal ikke blive generet. Jeg har Janik med. 100 p. Vi sidder i de gode stole, og... Det er faktisk rigtig gode stole. Det er det faktisk. Det er noget af det der sponsorlort, de har prøvet. Men prøv at høre, Janik. Det er skide godt, du gider at være med i dag. Selvfølgelig. Det er en fornøjelse, Morten Mønster. Jeg kan faktisk rigtig, rigtig godt lide dig. Ja, tak. Og i lige måde. Der er rigtig mange, der kender dig for guldtuben af. Rasmus Brohave. Onde tunger siger, at han kun er populær, fordi han er køn. Hvad er det for noget bullshit at sige? Så køn er han sgu ikke, mand. Der var du jo oppe på scenen og diss en masse YouTubers. Ja, det var hvad der kunne ske. Det var ikke det, der var planen. Men jeg er også rigtig... Hov, er vi ikke rimelig hvide lige nu? Det ved jeg ikke. Vi er jo, hvad plejer du at være? Altså, jeg har altid sæson. Jeg er faktisk rigtig glad for dig, fordi du nemlig ikke dissede mig. Nå for helvede, ja. Du var glad for mig, fordi du 100. ikke... 100. I er jo på stykker i Mønsterklanen, ikke? Nej, ja. Vi snakker Morten. Ja, det er mig. Det er dig jo. Og Max og Dennis, som jo ikke laver YouTube. Ja. Tak for det, Dennis. Han er en mønsterbryder. Fik du den? Jamen, jeg har hørt den joke mange gange, så det er derfor, jeg griner. Jeg tænkte, den egentlig var ny. Nu har vi godt nok lavet en lang intro her. Ja, det kan vi klippe lidt ned. Ja, du snakker lidt meget ind over. Ja. Men skidt med det. Du er jo ekspert i at mobbe folk på en eller anden måde. Faktisk er jeg modstander af mobning, og har i mange år kørt en kampagne, der hedder Hold op, stop og mob. Fordi jeg også selv blev mobbet i folkeskolen, og har døjet meget med drilleri. Så jeg skal være den sidste til at mobbe nogen som helst. Okay. Ja. Jeg siger ikke, der ikke kan være et kønt ansigt inde bag ved det lort, men det ligner fandme, at man skal skrave for at vinde noget der. Det er ikke sådan, jeg synes, man skal tale til hinanden normalt. Jeg synes, man skal tale pænt til hinanden. Det er faktisk rigtig godt, du siger det nu, fordi vi skal faktisk lave en video om mobning, og hvordan man skal løse mobning, og hvordan man skal klare nogle situationer, hvor man kommer ud fra mobning. Du må også have enormt meget erfaring med... Altså, du må også have blevet mobbet. Meget, tænker jeg. Nej, ikke sådan... Nå, men sådan noget med også med størrelsen. Du var lidt mindre, end jeg troede, måske. Jeg er altid blevet ligesom kaldt en lille, og jeg ved bare, hvor ondt det kan gøre. Men så kom du ind i døren, og tænkte, shit, mand, du fandt mig ikke så stor. Ja, det er totalt hobbiten der. Vi skal huske, hvad budskabet er med den her video. 100%. Så... Hold op, stop og mob. Jamen, det er det. Det koster gratis. Og Janik, jeg tænker faktisk, at vi skal prøve at lave nogle situationer, for hvor vi udsætter hinanden for mobning. Og så skal vi se, hvordan vi kommer ud af det her, den her mobningssituation. Ah, sådan et rollespil nærmest. Ja, sådan et rollespil, bare ikke med svær. Sådan håndterer man mobning. Hvad skal man gøre, hvis man bliver mobbet med, at man er lidt overvægtig? Altså for det første skal man huske, at gode mennesker kan der ikke blive nok af. Og et andet godt råd, det kunne også være, at lægge den roulade, mand. Nu ligner jeg ved ikke hvad. Sådan håndterer man mobning. Nu skal jeg dig til at mobbe mig. Og så skal vi prøve at se, hvordan jeg reagerer, hvordan jeg løser den her mobningssituation. Du er grim, mand. Ja, det synes jeg egentlig også. Jeg er ret grim. Ja, helt vildt, mand. Ja. Det er sådan, som hvis du var en brandhage, så havde hunden nægtet at pisse på dig, mand. Jeg er virkelig, virkelig grim. Det ved jeg godt. Det er det, jeg siger. Skal du ikke ud af den? Så nu ved du ikke, hvordan du skal fortsætte, fordi så har jeg bare sådan sagt, ja, det er jeg faktisk. Hvad skal man gøre, hvis man bliver mobbet med, at man har et handicap? Så giver du dem fingeren, mand, hvis du har en. Ellers så tager du bare, hvad du har, og så flexer du stumpen, mand. Altså, nu skal du gøre, hvad du vil gøre, ikke? Hvis jeg mobber dig. Nej, selvfølgelig ikke. Så bare fyr af, mand. Det er garanteret noget med skægget der. Den kører de altid på. Jeg kan bare klippe lort af. Du er strandet med det fjæs. Janik, du er sat med en brille af. Nej, okay. Ikke det der. Ikke briller. Det er time out, fordi det er et handicap. Altså, det er noget lidt andet, synes jeg. Jeg er -2 på det ene øje. Det kan du selvfølgelig ikke vide, men altså, jeg tænker, der er lige grænser på, hvad man... Okay. Prøv igen. Tag noget andet end briller, måske. Jamen, det var faktisk meget god, den der. Det du lige sagde der, det kunne man faktisk godt bruge. Nå, det var meget godt forslag. Sådan håndterer man mobning. Hvad skal man gøre, hvis man bliver brillet med, at man har en mærkelig stemme? Den er nem, mand. Du skal bare lukke røven. Hey, det er spændende at læse om Rasmus Brohave, og hvordan han blev det. Der er også noget med... Din nørd, Janik. Jeg har sgu da sagtens en ting, jeg har taget på din skoletaske. Hvad skal man gøre, hvis man bliver drillet med, at man er ordblind? Man skal bare bede om at få drillerierne på skrift. Nørd! Okay, prøv at høre, Janik. Altså, det er rigtig godt at være en nørd, faktisk. Fordi jeg lærer en masse ting.
Ej, det var din tur. Ja. Der var jeg faktisk rigtig dårlig til redden. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skulle gøre der. Hvis nogen siger nørd, hvor du er, nørder tjener mega mange penge. De ryger lige over til Google og får et job, mand, og så noget, krasse noget lækker og narni op under nallerne, mand, og en motorbåd og fuld program, mand. Jeg så ved ikke, hvor mange penge man lærer at tjene for at læse om de aber der. I hvert fald, man skal ikke undervide der nørder. Skal du aldrig. Hvad skal man gøre, hvis man bliver drillet med, at man har en bussemand? Altså, der vil jeg sige, nogle gange, så er man sgu også selv udenom det. Man kan lige rense kanalerne en gang. Ikke? Jeg tænker, bussemanden har ikke noget at gøre i næsen. Det er meget nemt lige at komme af med dem. Ej. Opfør dig ordentligt. Hvorfor står der egentlig over høj? Er den ægte? Ja, det er en lang historie. Den skal vi ikke have her. At den er ægte? Det er jo bare, fordi det ligner som klistermærke. Du har ikke givet penge på den. Jeg er blevet en del af mobbningen, Morten Øster, og det er fordi, jeg som sagt selv er blevet mobbet. Jeg blev mobbet som sagt meget med mine briller, der var dreng. Det slår hårdt, fordi det er ikke noget, du selv kan gøre for. Du kan få linser, det kan du godt, men de bygningsfejl, jeg har, der bliver det sådan nogle linser, der bare sidder som sådan nogle tårne ud af øjnene. Så jeg fik et forsvar med hjemmefra, min mor sagde, sig til dem, hvis de siger brilleabe, så siger du bare, fint, jeg har brillerne, du er aben. Det er jo sådan en rimelig skarp bytter der, den kan man godt bruge, hvis man sidder derude og ligner en idiot, mand, med fire øjne der i hovedet og nogle ordentlige colabunde. Hvad skal man gøre, hvis man bare sådan er født grim? Jamen altså, det er der mange. Jeg ved godt, du gerne vil have et råd på den. Så du bare sige, hvor du er. Du er bare misundelig. Men hvad er din misundelig på? Hvis... Ja, det har jeg aldrig fundet. Altså, jeg tænker, at det kommer også an på, hvor man er fra. Nogle steder, der er det bedre måske bare at kvittere med en hurtig håndmad, og så får man ro i skolegården. Hvis du bliver overfaldet af 7 mand på en gang, så i stedet for at stå og chatte lidt til den ene og lidt til den anden, og alt det der, så i stedet for at tage en iskøjte, og så bare stikke i øjet på den største af dem. Find den største dude i skolegården, man. Så lige knæk næsen på ham, man. Bum. Hvad sagde du, mand? Og hvis man er sådan en... Det skal man selvfølgelig ikke gøre. Jeg siger bare, det kunne man gøre. Nej, det ved jeg ikke, man. Jeg er slet ikke en voldens mand. Jeg er slet ikke en mobningsmand. Jeg ved slet ikke, hvorfor jeg kommer ud og bliver til... Du har i hvert fald mange gode råd der, ja. Men hvis nu man er sådan en som mig, der ikke... Så er der ikke så meget at gøre, mand. Det er noget med at tage til Tyskland og gemme sig. Jamen, der er der måske noget, man kan gøre, faktisk. Så prøv du lige at mobbe mig med mit udseende. Hvor skal jeg starte? Kender I Ådselskribben? Den har også sådan det der lidt uhyggelige adamsæble, og så den der lange hals. Og så det der sådan lidt stigende øje til. Nu begynder den at veje sit bytte. Kan du gøre sådan her, Morten Mønster? Se, nu er jeg lidt mindre end dig, og jeg kan nok ikke lægge dig noget. Lidt? Nu handler det faktisk om at bruge hjernen. Hvis jeg nu har en ven, det handler altid om at have en ven, ikke? Og nu skal jeg lade som om, at jeg er større end hvad jeg er. Du er min ven, du er en anden. Hvorfor så overfalder jeg dig bagfra? Det der nej, du overfalder mig ikke. Du beskytter mig, du sådan gør, at jeg ikke snor ham. Så ligner det, at jeg er sådan voldelig. Ja. Gør det ikke, Morten! Nej, gør det ikke, for jeg advarer dig. Han er normalt en skide fin fyr, når ikke han har drukket. Men du kan, han er fuldstændig sindssyg. Han er utilregnelig i skallen. Ej, lad nu være, Morten. Han er ikke det værd. Han er ikke det værd, for helvede. Eller hun er ikke det værd. Hvis du står der, og du ser mig sådan rigtigt ud, så bliver man da klar sådan lidt, okay, hvad sker der lige der? Den er god, så altid have en ven med, og hvis så ikke det virker, hvis du er et sted, hvor folk ikke sådan ligesom bliver afskrækket, at man bliver holdt tilbage, så kan man bare sige til sin ven, så kan man bare sige, hvad sagde du, han var en luder, mig? Og så skubber du ham fra, ikke? Og så løber du, ikke? Okay. Nød lærer en øjen kvinde at spinde, ikke? Ja, den var også god, ja. Jeg tror bare, når man har høj selvtillid, du ved, og folk kan se det, så tror jeg ikke, at det sådan skaber noget form for mobning. Jeg ved det jo ikke, men jeg tror det. Det har jeg sgu aldrig tænkt over. Det er rigtig nok, vi man ved. Går efter det der, sådan, der er lidt længere. Altså nogen, der kravler lidt langs panelerne. Altså. Ja. Det er ikke engang nok. Jeg havde en, der hed Birk, der kom ned på grillen der. Han kom altså ind, som om man bare ejede hele bisset. Og der holdt man lige... Der var ingen, der vidste, om man kunne noget, sådan set. Det var ikke med det. Han var ikke en eller anden dømt voldsmand eller noget sådan. Men man var lige sådan, hey. Og så var der Ostegær, som altid skyndte sig ned i skolegården der, ikke? Og ham var vi med det samme, man fik bare nogen der, man var ind i busken der, og kender ikke de der snipbær, man bare kan proppe ind i munden på folk der. Det er altså, også det er sjovt, når de eksploderer, også fordi de er giftige, så man skal så hurtigt have lortet, ikke? Hold op, stop dem op, smil til dig selv, vær dig selv, tro på dig selv, tro det bedste, som er lidt længere ind. Jamen, den bliver taget ned, men det der med, at vi skulle alle sammen gode nok, vi skulle gode nok til at være, man kan sgu ikke gøre for, hvis man er mega grim. Alle har lige meget ret til at være her. Det var sandt godt sagt. Jamen, er det ikke det? Jeg tror, det var den bedste sætning, du har sagt i dag. Ja. Jeg tror, vi har lært en masse i dag. Det er jeg ret sikker på, at folket har gjort derude. Altså, det er jo... Man ved det ikke, det tror jeg, altså. Men hvad fanden, så må I se en anden video. Men så... jeg sniger mig ind på YouTube, når jeg mindst venter det. Dengang, der var det Morten Mønster, jeg tænkte, vi skal lige se, hvad Morten laver. Oi, så var jeg lige også, man. Sådan kommer jeg af navlen ind. Så I kan ikke undgå jer. All around. Det er også derfor, det hedder rund. Jeg kan rundt, også lidt, hva'? Ja, rundt, ja. Det er sjovt. Jamen, jeg kan det lidt der, hva'? Ja. Tak fordi I gad så med, og I må have det godt. Jeg håber, I har lært noget. Eller så fuck jer, mand. Kom lidt ind i kampen. Hej, hej, mand. Og bacon-sokkerne, har du set det? Ej, ja. Okay. Det er meget vævere. Skal du se? Prøv at se.
Ah, okay. Jeg er ikke så smidig mere. Få lige bacon-shotten der. Kan I se dem? Kan I se dem? Ja, og jeg er der igen. Ja, nej, man kan ikke se dem. Ej, man kan ikke rigtig se dem. Kan du ikke holde mig op? Okay. Ja. Så kører den. Hold op. Bacon-shotter. Ja, de er meget fede, faktisk. Så det er meget fedt at have det der fersk kød på fædrene. Okay. Ej, jeg bliver sgu forbudt som Morten Mølser.